Hvad vil du gerne sige til jeres forældre? Ja, jeg elsker dem, og jeg elsker også min lille søster Alva. Okay. Og min mor, Karolina, far, Bo. Jeg elsker også mine forældre. Louise, min mor. Margiko, min far. Lula og Pixie. Hvad hed din far? Lige for fanden, det er shit fejl. Du har lige udsagt video. Nej, jeg har ikke. Det er faktisk nej. Men, ja, dig, Ali. Ja. Vil du sige noget til dine forældre? Jeg elsker dem. Ja. Ali elsker også sine forældre. Ja, det må være det. Og jeg elsker også julen. Ja, også mig. Og jeg tager gaver, og jeg tror, der er juletræet. Okay, Ja. tror jeg, kan I komme på en ting? Hvad er det bedste, som der er sket på Rødspætten i år? Det ved jeg ikke. Hvad er måske det bedste bare ved Rødspætten generelt? At alle er søde mod andre. Ja. Okay. Det er meget godt. Hvad er det værste ved Rødspætten? At de slår os. Men det gør de jo ikke. Nej, men nogle af børnene gør jo. Gør de det? Ja.